Hvorfor undgå varmt vand fra hanen til kaffe, te og madlavning? Det kan være fristende at hjælpe elkedlen på vej ved at fylde den med varmt vand fra hanen i stedet for koldt. Men det er faktisk en rigtig dårlig idé. Varmen i nogle huses rørsystemer kan nemlig øge risikoen for, at vandet kan indeholde små mængder skadelige stoffer, som f.eks. kobber, nikkel, krom og bly. Stofferne forsvinder ikke, selvom vandet koger. De kan komme fra husets vandrør og installationer, og risikoen for bakterier øges også, hvis vandet ikke har den rigtige temperatur. Hvis ikke du var klar over det her, så ingen panik. Men vi anbefaler, at du begynder kun at bruge det kolde vand til kaffe, te og madlavning. Du kan også med fordel lade det kolde vand løbe lidt, inden du drikker det, for blandt andet at sikre, at det er friskt og koldt. Få flere hverdagstips om kemien i din mad på fsd.dk.